What up, boys and girls, og velkommen til Forza Horizon 5 gameplay. Jeg kører i en Porsche Taycan. Udtaler det rigtigt? Jeg ved det ikke. Der er træ. Gud, der er mange træer. Der er for mange træer. Den er Porsche. Den er ikke god offroad. Vi er ude i vandet. Det er Atlantis. Here we go, op ad badebroen. Kan jeg bare ramme? Jamen, jeg ved ikke. Jeg kan virkelig ikke flyve ret langt her, men... Oj, okay, slap af. Crash landing. Okay, hvem ville have vist, at man skulle rent faktisk ramme badebroen? Jeg troede bare, man hoppede ud af ingenting. Så det vil sige, at jeg skal lige have edget den en lille smule mere til venstre. Det var for meget, No! Land! Land! Det var faktisk sygt, det der. Faktisk godkendt landing. Helt sikkert. Den var røvsvær, den der, fordi at man skulle være præcis. What? Jeg får 3 stjerner. Sindssygt, man. Johnny Teddy. Jesus! What up, boys? Hvad så der? Godt at være tilbage på Forza Grinden. Jeg har holdt juleferie, og jeg skal lige se. Klarede jeg den? Gjorde jeg ikke? Hvad? Mofos. 76 meter. Hvad er min personlige... Hvorfor klarede jeg ikke den? Super Saloons. Nå, det er kun 800-klasse. Motherfuck. Virkelig. Nogle gange så er det spil her, ikke også? Min gammelmandshjerne, den kan simpelthen ikke huske noget. Så jeg gjorde det i den rigtige biltype, men jeg gjorde det i en for tunet bil. Det er dem her. Super Saloons. Men det er max 800-klassen. Okay, vi har en Mercedes AMG. Den må fandme kunne gøre det. 7,6 speed Mercedes AMG. AMG Sound. Den må kunne gøre det. Anyways, velkommen til. Jeg har lige lidt dårlige nyheder at starte ud med her. Jeg er ked af det. Ja, det er lidt dårligt. Altså, jeg har holdt juleferie, okay? Jeg har holdt juleferie. Og derfor så fik jeg altså ikke den her Ferrari 599 GTO. Altså, ram mig lige i kommentarerne. Hit me up. Er den god? Hvad er jeg gået glip af? Er den vild eller hvad? For jeg spillede ikke Winter, desværre. For jeg holdt fri mellem jul og nytår. Det var bare planlagte videoer, der kom op. Jeg spillede slet ikke Forza. Så den her Ferrari 599 GTO, er den god? Er den vild? Er jeg gået glip af noget? Jeg er lidt ligeglad med den der Myers Mans F1. Den er pisse ligeglad med. Men den der Ferrari gad jeg fandme godt her. Men, nu når jeg ikke har spillet Winter... Jeg har spillet sommer, hvor vi fik med den her, jeg spillede også Königsegg, Autumn, og jeg har ikke spillet vinter. Nu spiller vi forår, hvor man kan få den her ret fed Gallardo Spider. Men det betyder, at jeg samlet set nok ender på omkring 150 point, hvilket vil sige, at Series 2 rewarden Aventador. Ja, den kan jeg altså ikke nå at få. I kan se, jeg er på 106 point, når jeg spiller den her årsid, så er jeg nok på 150-60. Så jeg kan ikke få den her Aventador Series 2 rewarden. Det er simpelthen, jeg har offret mig. Jeg har simpelthen taget et valg der, at jeg holdt fri mellem jul og nytår, og så er jeg gået glip af en Forza-bil. Jeg ved det godt, det er en mærkelig prioritering, jeg har foretaget mig. Beklager, men sådan er det nogle gange. Fortæl mig endelig, er den vild, den der 599? Jeg studser jo lidt over navnet, den hedder 599, og jeg ved jo i Forza Horizon 4, da den allerhurtigste bil, der var i Forza Horizon 4, det var jo Ferrari 599 FX et eller andet. Så den hedder ikke helt det samme, men seriøst, hvis det er den hurtigste bil i spillet, og jeg går glip af den, så er jeg lidt nederen over det. Men det ved jeg jo ikke, om det er. Det kunne fandme godt ligne dem, at de har tilføjet den som den nye hurtigste bil i spillet, og så har jeg mistet den. Det ville være fantastisk. Nå, vi kører AMG Sound her. Vi skal prøve at se, om vi kan finde en eller anden linje, hvor vi kan få noget tilløb til det her. Det er godt nok et svært danger sign, det her. Heldigvis skal vi ikke flyve ret langt, men der er nærmest heller ikke nogen linje, hvor vi sådan kan tage, hvor vi rammer det, så det er også lidt træt af. Lad os prøve at se igen her. Vi tager... Jo, den her linje, den er god. Men igen, vi skal også ramme badebroen, eller hvad det nu er. Og det er fandme svært, når det er høj bølgegang. Jeg har skumsprøjt i søstjernen. Den er god. Den er rigtig god, den der. Den er rigtig god, den der. Hold kæft, den er god. Jeg rammer lige på. Hold kæft, jeg er en champ, mand. Danger sign completed. Okay, easy peasy. Ej, jeg er træt af det. Fordi at... I kender mig. Jeg har jo hele tiden sagt, at jeg skal have alle bilerne, der er... Jeg skal gennemføre alle årstiderne, alle seriesene. Jeg grinder hver eneste en af dem, for jeg kan godt tænke mig alle bilerne, og jeg skal ikke gå glip af noget. Og jo flere biler man får, jo nemmere og mere flydende bliver gameplayet, fordi så har man flere biler at klare challenges med. Men jeg har sgu misset den der, og det er jeg træt af. Men velkommen til anyways. Jeg håber, I vil like videoen, følge kanalen, for det er fortsat content day. Og ellers bare, ja, velkommen til. Vi spiller som sagt forår nu. Vi har allerede 9 point. Vi skal bruge 25 af slagsen for at få den der Gallardo Spider, hvilket altså også er en ret fed bil. Jeg håber faktisk på, at vi kan nå at få den i dag. Event Lab kommer vi til at køre. Vi kommer også til at køre noget gammel bubble folkevogn, ser det ud til. Vi vinder faktisk en eksklusiv Ferrari 575 ved et seasonal championship. Det er da også rimelig bavs.
Og så skal vi hvad? Så er der noget treasure hunt. Det klarede jeg ikke sidste gang. Det fatter jeg simpelthen ikke, hvad er. Og så skal vi tage et billede i en Peel Trident. Åh gud, det er en meme-bil, der vil noget. Og der er en drift-udfordring den her gang. Horizon Open Drift Tackler. Okay, og så er der den klassiske Eliminator Finish i top 30. Så vi har mere at gøre nogle ting, som vi kan genkende. Det er selvfølgelig dejligt. Så jeg har stærkt tiltro til, at vi... Ja, nu må vi se, hvordan det går. Vi kunne godt få den der Galardo Spider i dagens video. Jeg ved det ikke. Jeg håber på det. Måske thumbnailen allerede har afsløret det. Jeg ved jo af god grund ikke, hvad thumbnailen er endnu, fordi jeg ikke spillet videoen færdig, som man siger. Så nu må vi se, hvad det ender med, at der sker. Hey, burde jeg egentlig ikke lige forberede mig bare lige en lille smule på det her, i stedet for at være sådan en idiot? Lad os lige prøve at se her. Vi skal køre The Trial her, som giver 10 stærke point. Hold da op, nogle biler, man må bruge. Okay, nogle mega fede... okay. Fede biler. Det er da meget cool, og det ser ud som om, jeg har simpelthen masser at vælge mellem der. Også biler, der er tæt på 900-klassen. Så lad os håbe, det er et eller andet Hunigan Rally, et eller andet bil op til 900-klassen, man må bruge. For der er jeg bevæbnet til tænderne med biler, der er competitive. Så lad os prøve at se. Den tæller altså ned med 10 sekunder tilbage, og så skal vi køre The Trial til 10 point. Og det gør altså, at vi kommer helt op på 19 point, hvis vi vinder den omgang. Og det er død drøn lækker. Do you want to matchmake for the event? Yes, I will. Og det fede, hvis I så at en af de videoer, jeg jo lå op. Jeg lå jo Forza-video op imellem jul og nytår, hvor jeg holdt fri. Og god jul og godt nytår til jer. Men en af de videoer, jeg lå op, det var jo faktisk, hvor jeg tog alle fast travel boards. Så nu kan jeg fast travel over hele kortet gratis. I hvert fald til alle veje på kortet. Så det er fedt. Jeg overvejer at lave sådan en video igen, hvor jeg sådan tager alting. Men i stedet for fast travel boards, så tager jeg alle barn finds. Det overvejer, eller i hvert fald alle dem, jeg kan finde. Det overvejer jeg at lave en video med også. Så sig lige til, hvis I godt kunne tænke jer at sige det. En video, hvor jeg bare i en team, der barn finds. What? Den hopper direkte ind og beder om rental cars. Men jeg synes da... Nå, derinde, hvor jeg tjekker eligible cars. Altså biler, som er lovlige i det race. Det er bare lovlige biler. Det er ikke biler, jeg har. Åh, nej, så jeg har faktisk slet ingen biler. Og hvis det er 900-klassen, og jeg må låne den her 811, så kommer jeg jo uden tvivl til at være suverænt den langsomste i hele feltet. Og hvad, jeg er den eneste, der bruger den der lånebil. Jamen super. Det vil sige, alle andre, de her biler, de bare har voldtunet. Okay. Så det bliver en one-on-one mellem mig og den ene computer, som også har en langsom bil. Fordi de matcher altid lige op computeren. Og det er jo unbeatable driver til os. Lad os se her. Ja. Jeg er den eneste fra mit hold, der ikke har en boosted, tunet bil, der er i nærheden af 900. 811 Johnny Gade. Så det vil sige, at der er én computer, der også kører en 811-bil. Og mit eneste mål i livet, det er at slå ham. Og vi kan tydeligt se, hvem det er, fordi jeg kommer til at blive jordet. Prøv lige at se, så hurtigt jeg... Oh my god, optrækket. Jeg bliver fuldstændig... Ham der, han har akkurat den samme bil som mig. Ham der, det er den eneste, jeg kan slå. Ham der ligger... ham den røde der. Ham der, det er den eneste, jeg kan slå. Og jeg gør det på en rigtig svinsk måde her. Ud med ham, ud med ham, ud med ham. Hvis jeg kunne få ham ud i træ eller et eller andet, det havde været episk. Nej, han fik checkpointet. Kæft, jeg prøvede alt, hvad jeg kunne for at køre ham af banen. Okay, ham der, det er den eneste, jeg har mulighed for at konkurrere med. Fordi han er den eneste, der har en bil, der er lige så ringe som min er. Så hvis vi bare vil slå ham, så er alt godt. Hvorfor har jeg en mate med en voldsom tunet bil, som overhovedet ikke kan følge med? Han kører simpelthen ind i et træ der. Okay, slap af et sving, mand. Fy for satan. Okay, den her taber vi så meget. Det fatter man slet ikke. Hold nu kæft, mand. Jeg havde glemt at tjekke minimappet. Det er ligesom Call of Duty. Altså, det er en klassiker. Altid kig på minimappet. Det er en klassiker. Kig på det minimap, please. Ej, han kørte galt igen ham der. Hold kæft, den taber. Bare sidste gang, jeg gjorde nej, han kørte galt. Det var, der kørte jeg galt lige efter. Det er det noget rigtig diller. Det er noget rigtig diller. Altså, vi kører i en... Altså, de sidste tre pladser har blot hold. Vi kommer ikke til at klare den her. Det er noget rigtig diller. Wow. Okay. Så hvad er vi ude i? Rødt hold har 2350 point. Blåt hold har 700 point. Så lige nu der står vi til at tabe med... Altså de har det tredobbelt antal point i forhold til os. Vi er ikke engang i nærheden af at udfordre dem. Okay, super. Jeg tror det her det er et loss. Men så går vi ud. Og så køber vi en eligible bil. Går ud fra. Og så smider vi den op i 900-klassen. Så den bare æder noget røvhul på de andre. Og så flækker vi dem i omgang 2. Men lad os nu prøve at se. Det kan jo være, hvem ved, det kan jo være, at vi kan køre den ind. Nu har vi 400 point. Super, så det går bare værre. Okay, klem det her.
Om det er i sne eller regn, så tager vi hegn med på vejen. Hegn med på vejen mixtape dropper 2022. Det er et løfte. Altså 100%. Det er mixtapet, alle har ventet på. Prøv lige at se. Åh, okay. Hvem er det, der har fået opgraderet en bil nu til 900 perfect? Lige ude, flat 900. En hunigan, han lige har fået smidt op i 900-klassen, så han har en bil, han ikke behøver at lege et eller andet tundåseskrald og køre rundt i et blikdåsepis. Nå ja, det er Johnny to the Jesus. Ja, ja, han har lige fundet en ordentlig mandeman-bil her, lige smidt op i 900. Lad os se, hvem der nu puler hvem i det her race. Altså, jeg sværger, nu er vi competitive. Eller det ved jeg ikke, det kommer lidt an på mine holdkammerater. Jeg skal nok vinde det, men jeg har lige brug for mine holdkammerater, de i hvert fald kæmper om så den 3. og 4. pladsen også. Jeg skal nok vinde. Ej, der er julemanden. Santa. Dope. Alright. Tak fordi I klikker på den her video. Husk at tjekke johnnygade.dk, hvis I kunne tænke noget merch. Det er uanset om det er den her, Johnny, til det Jesus, eller om det er Zero Rewind gameplay. Hashtag reklam. Hashtag knipper det med. Lad os se her. Nu til at vi alle sammen har en ret opgraderet bil. Det er jo super godt. Jeg er den eneste, der kører i en Cossi. Det er jeg. Jeg ved om det er, fordi den er så super sjælden. Eller også er det, fordi den er rigtig lort, så er der ikke andre, der gider bruge den. Ja, det finder vi nok ud af. Det finder vi nok ud af. Lad os se. Optræk. Har vi noget af det? Hold da ferie. Ja, det har vi. Det har vi faktisk. Vi kan sagtens følge med nu. Vi har fint optræk. Okay, nu kommer vi. Vi skal huske det sving, der jeg kørte galt de sidste gang. Det skal vi ved Gud ikke blive ramt af igen. Altså, det skal ikke tage os fuldstændig på sengen. Ej, nej, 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 nej. Jeg var fuldstændig afslappet. Jeg havde ikke det mindste stress i min krop. Jeg havde bare holdt ferie, chillet. Alt var godt. Og nu flyver jeg ud over en klip første gang, jeg tænder min Xbox. Hvad fanden er det her, mand? Det var meningen, jeg skulle vinde. Nu ligger nummer 9. For helvede i satan. Amen. Hvorfor skal de også være unbeatable, de her driver tasks, vi spiller mod? Kunne de ikke være beatable? Easily beatable. Det ville være op foretræk. Okay, ikke give op endnu. Ikke give op endnu. Det kan være, at mine holdkammerater, de stepper op og lige siger, Johnny, vi tager den her. Så vinder du næste løb, men vi skal nok lige tage den her. Det kan være, det er sådan, det kommer til at foregå. Lad os se, lad os se. Vi har en, der ligger nummer 2. Skud ud til ham. Okay, nu ligger han. Nu ligger han til nummer 4. Nu ligger han godt nok nummer 4. Ja, sikkert. Men det kan være, at vi for eksempel vinder det næste løb. Vi vinder ikke det her løb. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Altså, det kommer... Kæft, vi sutter massiv dealer, mand. Hvorfor er vi så ringen? Hvorfor er jeg så ringen? Nå jo, jeg kørte ud over en klip, det er rigtigt. Klip det, Amdi! Johnny! Klip, at Johnny han kørte ud over en klip. Ej, men så er der en blå spiller der også, som bare er ude og holde picnic. Altså, hvad fanden er det her, mand? Tag det nu seriøst, boys! 700 point imod deres 2300 point. Ja, den her The Trial, det kan godt være, den giver 10 point, ikke også? Men den er fandme ikke lige til at vinde. Det er noget værd pis, mand! Åh, oh, gud, mand. Ja, men det her løb, det er i hvert fald lavst. Men lad os se. Det er bedst ud af 3. Så hvis vi vinder det næste løb, så kan det jo være... Jeg kører alligevel 300 meter i timen i den her sexy ass bil alligevel. Og det er jo ikke engang, fordi jeg kom langt efter de andre. Fandt mærkeligt med klippen der. Jeg tror, det er satme ikke bilen, der fejler noget. Det er mig. Jeg fejler mange ting. Virkelig mange ting. Men bilen gør ikke. Bilen, den er klar. Den er klar på at æde noget kantsten og noget. Den kan ting. Så er det så bare lige mig, vi lige skal have med her. 600 point. Hold kæft, hvor er vi ringe. Jeg fik i det mindste point. Der er 2 for mit hold, der fik 0 point. En af dem rage quittede også, skal jeg sige. Ja, han kørte nok ud over klippen og tænkte, nej, det her, det skal jeg ikke bede om. Det her, det kunne jeg faktisk godt tænke mig ikke at være en del af. Hvilket er forståeligt, altså. Det er en naturlig reaktion. Og det er spændende at se, hvor mange på det her hold, der er tilbage til løb nummer 2. Jeg gætter på halvdelen af os. Jeg gætter på halvdelen af os er tilbage. Resten, de har bare rage quittet for sindssygt. Lad os se, hvad der sker. Det er løb nummer 2. Alle er super duper fokuseret. Nu gælder det. Vi tabte første løb, men vi kan gøre det, hvis vi kører som et hold, uden at køre hinanden af banen. Jeg kører endda rimelig solidt, vil jeg sige. Rimelig solidt. Jeg synes faktisk, jeg kører ret solidt her. Ja. Oh, ja. Det er super sjovt, det her. Lad os prøve igen. Jeg fandt ud af, at det var designet på bilen, når Galme. Det var simpelthen designet på bilen. Prøv at se der. Bring the thunder, man. Bring the thunder. Prøv lige at se den her nu. Den her rallybil, hooligan. Nu er der lyn og alt muligt pis på siden.
Nu tror jeg faktisk ikke, man kan tabe. Jo, fordi designet var simpelthen ikke godt nok. Men nu har vi simpelthen et design, der vil noget. Det ser ud som om, vi alle sammen kører i top-tunede biler, der bare er klar til at flække noget pedal her. Jeg fandt ud af, at rewarden for at vinde den her The Trial, det er faktisk en bil, jeg kører i. Og jeg får en til dem, så det er jo super. Jeg håber, de har nogle penge værd, så kan jeg mest sælge den. Alright. Vi kører alle sammen i 900 biler lige ud. Der er allerede en, der er quittet, kan jeg se. Vi er 5 mod 6 nu. Super duper. Så man bare håber, at der er nogen af os, der fatter noget. Så den bil, man vinder, den har jeg simpelthen allerede. Det er lidt spøjst, men lad os prøve. Lad os prøve. Det her, det er forsøg 29. Og jeg har mistet mit mentale velvære igen. Altså, jeg har... Det føles som om, jeg slet ikke har holdt ferie. Jeg føler mig mere stresset end nogensinde og deprimeret på samme tid. Så det er super. Lad os prøve at se, om vi kan følge med den her gang. Det kunne være rigtig fedt, hvis vi kunne. Men jeg forventer ikke noget. Fordi det er... Den her bane, den er bare lavet til, at folk skal køre galt. Og det er virkelig irriterende. Her der var den der klip, eller hvordan er det? Der er en klip et eller andet sted i hvert fald. Den skal man ikke ud over. Jamen, Jesus, vi kører tæt her, mand. Her kommer det skarpt sving, ikke også? Rigtig skarpt sving her. Vi er godt med den her gang. Vi er rigtig godt med. Jeg skal rundt om, i stedet for at ramme. Ja, tak. Jeg prøver at komme rundt om ham der. Jeg har ikke... Okay, slap af. Der er man med gang i den her. Jeg bremser lidt der, bare lige for at sikre mig, at jeg ikke kører af banen. Fordi det har jeg ikke lyst til. Okay, jeg ligger i et hav af røde biler. Ej, vi fører. Vi fører pointmæssigt, kan jeg se. Du skal bare holde den. Jeg bremser godt ned her. Kører virkelig, virkelig sweaty. Jeg kører super tryhard her. Jeg ligger godt nok kun nummer 7, så jeg er også lidt til grin. Endelig har vi fundet en lobby, hvor folk fatter noget. Det er super godt det her, det er super godt. Bremser. Det er lige ved at gå galt. Jeg er lige ved at miste herredømmet. Men jeg holder den. Det er nogle tricky sving dem her. Okay, jeg kommer og sving igen her. Prøv at give den noget gas her. Jeg har ikke overskud til at tjekke minimappet. Hvis der kommer et skarpt sving, så har jeg slet ikke set det. For jeg har simpelthen ikke overskud til at tjekke minimappet her. Hvis der kommer et skarpt sving, så er jeg bare ude, tror jeg. Er det her et skarpt sving? Nej. Jeg er simpelthen ikke lige... Den er sygt svær, den bane her, mand. Vanvittigt svær jo. Okay, jeg bliver faktisk rigtig presset bagfra her. Wow. Jeg er nødt til at prøve at lukke lidt af her. Jeg skal ikke miste den her placering. Vi fører stadigvæk, men vi har mindsket føringen. Vi har ikke brug for, at Johnny Boy han kører banen nu. Hold op, det går hurtigt. Jeg tror bare, det er lige ud herfra. Vi fører stadigvæk med faktisk det dobbelte antal point. Det er tæt nu. Jeg prøver at lukke af. Det er lige før, jeg ikke rammer. Endelig. Jeg sagde jo, det var designet på bilen. Det var simpelthen, fordi jeg ikke havde det der lyn og torden. Det gjorde altså... Ja, en 7. plads er måske ikke lige det bedste, men stadigvæk i. Jeg ved, hvad jeg mener. Rolig nu. Altså, fint nok. Ikke være så kritiske. Og lige se, hvor smukt er det ikke lige. Jeg bidrog med 300 point. Det er tredobbelt så meget, som jeg gjorde sidste gang. Godt, vi havde en sådan level 356 spillere, som lige tager det på sin skulder og får førstepladsen. Det kan jeg lige. Så er det kun et løb mere, og så har vi også vundet her for en Subaru her. En Prezza. Jeg tror faktisk allerede, jeg har den. Det bedste ud af 3 jo, så hvis vi vinder løb nummer 2, så er det GG's. Så er det GG's, og så kan de her unbeatable driver task gå hjem og beat deres meat. Okay. I don't care. Yeah, I said it. What? Yeah, I said it. Kom så. Johnny Teddy. Jesus. Vi har brug for det nu, Johnny. Vi har brug for det. Vi har brug for dig, Johnny. Vi gør noget fedt her. Løb nummer 2. Wetland charge. Altså, det er også mørkt. Der er vanvittige sving. Altså, det er nogle lumske baner, det med, mand. Men lad os prøve at bare gøre vores ting her. Lad os prøve at bare gøre vores ting. Alright. Så det her, det er et... Hold kæft, der er nogle skarpe sving der, mand. Ja, det er bare så dømt til at gå galt. Hold nu kæft, mand. Okay. Det er faktisk lidt ligesom den sidste bane, at man kommer sådan lidt op i fart, og så kommer der lige sådan to rigtig skarpe sving, hvor man bare flyver ud over klipper og minefelter og sådan noget. Ej, det var virkelig modbydeligt, det der første skarpe sving i den anden bane, hvor man flyver ud over en klip, så er man jo bare GG. Det kan man jo ikke redde. Så skal man rewind, og her omkring der er det zero rewind, så det gør bare, at man er screwed. Kan jeg godt tage det her sving uden at bremse? Det kan jeg. Det kan jeg faktisk. Her kommer der et sving, jeg vist ikke kan tage uden at bremse, så vi bremser lige lidt. Er det for meget? Nej, det var det sgu ikke. Det er rigtig fornuftigt, faktisk. Okay, jeg bliver nødt til at tjekke minimap den her gang. Kommer et ret skarpt... Nej, jeg dummer mig for sindssygt. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg kommer til at reagere for hurtigt på svinget. Nej, jeg kommer til at reagere alt for hurtigt på svinget. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Kæmpe fejl. Nej, det må ikke ske. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg laver.
Nej, hvor er det bare en episk fejl af dimensioner. Okay, nu skal jeg virkelig køre sindssygt. Jeg vil have nogen som helst point med hjem fra det her løb her. Lige nu står vi også til at tabe det stort endda. Vi står til at tabe det rigtig stort. Ja, der er masser af tid. Vi har kun kørt en tredjedel, men det var godt nok skidt kørt af mig, det der. Ej, en kæmpe fejl, jeg laver der. Jeg kommer simpelthen til at reagere for tidligt på svinget. Det er da rigtig godt sving, det der. Vi henter dem. Vi henter den anden sidste her. Det var fedt at lave en overhældning eller to her. Prøv at se, om vi kan hjælpe vores hold lidt. Ej, det er en kæmpe fejl af mig. Men det ser ud til, at det er lidt samme stemning, der er over hele holdet. Fordi vi ligger generelt bare ikke særlig godt. Slet ikke lige så godt, som vi gjorde i første løb. Nu prøver jeg lige at tage lidt chancer her. Give den lidt mere gas. Jeg bliver nødt til at tage nogle chancer for at køre dem ind her. Og der speederen inden her også. Nå, jeg bliver nødt til at bremse lidt, tror jeg. Også her. Men det går. Jeg henter dem. Okay, kommer et halvskarp sving her. Det skal vi nok respektere en lille smule. I hvert fald ikke så meget det her. Men det her sving her, tror jeg, hvis jeg skal respektere. Ej, vi tager det så godt. Så godt. Udnytter hele vognbanen her. Og vi har også hentet lidt point på dem. Nu begynder det også at spidse til. Vi har kun en fjerdedel af løbet tilbage, så det skal vildt til at være nu. Hvis bare lige jeg kan få taget en enkelt overhandling. Ej, jeg kommer til at jeg satte for meget. Jeg satte hele butikken. Jeg straffede for det. GG's, guys. Jeg kan ikke... jeg kan sgu ikke hjælpe. Satan så også. Jeg er en idiot, mand. Jeg var simpelthen så presset, at vi henter faktisk point på dem. Vi har 1400 point nu, de har 1600. Hvis bare jeg havde taget den der anden sidste plads. Spørgsmålet om jeg havde fået 100 point. Jeg ville faktisk have fået 100 point, hvis jeg havde taget den der anden sidste plads. Og det var faktisk nok til... Nej, det var nok til, at vi havde vundet. Fordi så havde de fået 1500, og så havde vi fået 1550. Ja. Hvis jeg havde taget den plads der, så havde vi vundet. Sådan som det ser ud lige nu. Fordi så ville de ryge ned på 1500, og vi ville ryge op på 1550. Så havde vi vundet med 50 point. Det ville være over. Vi ville være færdige. Wow. Wow. Det er fandme ærgerligt. Altså, der vil jeg faktisk gå så langt at sige, det var mig, der smed den der. Jeg ved godt, vi har også to spillere, som ligger nummer 8 og 9. Det er jo heller ikke noget at klappe af, men... Hvis bare jeg i det mindste ikke havde fået en sidste plads, det var mig, der var en idiot der. Det er derfor, det er zero rewind gameplay, boys. Fordi én rewind, når man spiller online, jamen så er det tabt. Så kan du kan ikke nå med igen. Det er nærmest umuligt. Det er mig. Det er fandme ked af. Og det værste er, at nu skal vi spille den tredje bane, som jeg slet ikke har spillet. Jeg har slet ikke øvet den her bane, fordi jeg har aldrig nået længere end bane nummer 2 alligevel. Så nu skal vi spille den tredje bane, jeg overhovedet ikke har forstand på. Jeg ikke aner, hvordan svingen er. Jeg ved ikke, hvor jeg skal passe på, jeg ved ikke. Den første bane går bedre og bedre, fordi den har jeg prøvet så mange gange nu. Men den tredje bane her, det kommer til at være noget helt andet. Den har jeg slet ikke prøvet. Men selvfølgelig, vi har Thunder-designet her, det må hjælpe os. Ej, det var virkelig skidt, hvis bare jeg havde fået den der anden sidste plads. Så havde de mistet 100 point, jeg havde fået 100 point. Prøv jeg ud fra. Lad os lige prøve at se, om vi kan visualisere banen. Okay, den ser faktisk ret nem ud. Altså, der er rigtig meget fart på i lang tid. Og så skal vi virkelig passe på. Så kommer der 1, 2, 3, 4 sving. Nålesving. Hård nålesving. Okay. Jeg mener altså, den her den er ret godt bonget ud i fart. Jeg gik efter acceleration og speed i den. Men jeg kunne godt have lavet den lidt hurtigere, men der valgte jeg faktisk handling. Ja, nu må vi se, om den her speed er nok. Der er et par røde biler derude i noget værre noget her. Jeg har rigtig meget fart på. Jeg skal virkelig ikke... Han skubber mig ud. Jeg gjorde virkelig, hvad jeg kunne forholde mig på banen der. Okay, lille sving her. Rammer en rød bil i stedet for at køre udenom ham. Det er rigtig ærgerligt, men han lå i min bane. Jeg kunne ikke rigtig gøre det anderledes. Det ser så fornuftigt ud indtil videre. Skal jeg bremse her? Ja, en lille smule. Jeg bremser lidt der. Wow, han kører sygt aggressivt ham der, men jeg overhaler ham igen. Med det samme. Okay, det går virkelig. Der er, altså, vi kører over 200 km i timen igennem de her sving her. Det er virkelig noget risky noget af det her. Et træ, altså et dårligt sving, så er man bare ud. Og computeren, de er unbeatable, så de laver sjældent fejl. De laver nærmest kun fejl, hvis de bliver kørt ind i. Åh, lidt sketchy sving. Okay, nu skal jeg til at tænke mig om. Det er nu, det sker. Med de skarpe sving. Er det ikke her? Jo, det er her. Eller hvad? Jo. Skal... Vi har en blå spiller der, som bliver overrasket. Han bliver lige taget på sengen. De er nemlig rigtig skarpe, de sving her. Det er derfor, det er godt lige at prøve at visualisere banen, inden man kommer ind i den igen her. Jeg skal for guds skyld ikke skubbe min egen spiller ud. Han skal bare blive på den der femte plads. Ja. Der kommer et tick, gør der ikke det?
Jo, der kommer et til hårnålsving, hvor vi drejer to gange her. Først en gang her. Og så drejer vi igen herover. Ja, nemlig. Visualiser banen. Ej, den rød bil, der er helt ude. Helt ude og skid. Smukt. Og vi har nu... Vi har faktisk ikke førstepladsen. Men vi har anden, tredje, fjerde og femte. Okay, jeg kører faktisk rigtig hurtigt. Jeg kører faktisk rigtig hurtigt. Men jeg behøver selvfølgelig ikke overhale ham der, fordi det er en mate. Vi skal bare holde os inden. Og det gør vi. Og så er det GG's der. Jamen, hvor er det vigtigt, altså. Og lækkert og sexet. Og de lå lige bag ved mig, alle de røde biler. De lå bare i sådan en tog bag ved mig. Sådan en foot-tog. Af biler, der bare gerne vil overhale. 100. Fedt, mand. Kæft, det var fedt. Nej, hvad? Nej! Nej, vi havde et par blå biler, der kørte galt til sidst og fik 0 point. Vi havde to fra blåt hold, som fik 0 point. 300.000, det er jeg da lidt glad for, men... Gennemfører vi så ikke? Stod der ikke rødt hold vandt med 50 point? No. Den er så svær, den her. Eller hvad? Jeg har så for... Vi fik den ikke. Der var to fra blåt hold, der til aller sidst. De må have kørt fuldstændig galt i de skarpe sving til sidst. Vi har to blå spillere, der får 0 point. Vi har også de andre, der får 500. De må have kørt galt til aller sidst. Jeg havde for meget fokus på spillet til at se det. Nej. Fuck, nu kan jeg bare ikke mere. Okay, guys, jeg bliver nødt til at lige gå ind og se det. Jeg fatter det simpelthen ikke. Jeg bliver nødt til at lige gå ind og se, hvad er det, der sker her. Vi har 2.000 point. Vi har dobbelt så mange point som dem. Vi har anden, tredje, fjerde og femte. Okay, jeg kører faktisk rigtigt. Der er 92% tilbage af løbet. Det er hurtigt. Eller 93% af løbet overstået. Der er 7% tilbage. Vi har 2.000 point. Jeg kører faktisk rigtig hurtigt, men jeg behøver også... Vi har stadig 2.000 point. Jeg vil ikke overhale ham der, fordi det er en mate. Vi skal bare holde... Her. Der forsvinder pointene. Det er en fejl. Hvad? Vi har anden, tredje, fjerde, femte. Rigtig hurtigt, men jeg behøver selvfølgelig ikke overhale ham der, fordi det er en mate. Vi skal bare holde os ind. Ej, her der får jeg fjerdepladsen. Ej. Jeg ligger nummer 5 her, ikke også? Vi ligger nummer 2, 3, 4, 5. Men vi har anden, tredje, fjerde, femte. Okay, jeg kører faktisk. Og lad os se, hvordan tallene de ændrer sig nu. Han ligger nummer 3, 4, jeg ligger 5. Rigtig hurtigt. Det går faktisk rigtig hurtigt, men jeg behøver selvfølgelig ikke overhale ham der, fordi det er en mate. Og der bliver han nummer 2. Bare hold os ind. Så bliver han nummer 3, og jeg bliver nummer 4. Han har kraftedme kørt ud over broen. Jeg tror, han har kørt ud over broen og fucket hele holdet. Let's go! Det her forsøget. Altså, det her forsøg, jamen nok 37 eller sådan noget. Jeg kan banden mere og mere. Altså, jeg kender den mere og mere, men lad os lige prøve... Jeg vil lige have den der på, fordi det er lidt barsk tider herude. Det er rough. Det er lidt barsk at komme igennem det her. Det er ikke nemt, okay? Her kommer floden, eller broen, eller det der. Lad være med at flyve ud. Please, guys, please. Thank you. Hey, jeg tror, vi har fundet et hold nu, som har prøvet banen før. Nice, very nice, very nice. Jeg tror, vi har fundet nogle gutter, som har prøvet banen før. Det er man med gode nyheder, det vil jeg bare lige sige. Ja, tak. Okay, der er lige en blå spiller, der er ude og holde picnic, men ellers... Synes jeg faktisk, han siger lige sorry, efter han lige har katapulteret hans mate ud i skoven. Altså, i det mindste siger han undskyld. I det mindste er det nogle gentlemen. Hold da ferie. Det var så min egen holdkammerat, der lige kørte mig af banen der. Shit happens, I guess. Okay, jeg kan simpelthen ikke få den rundt i de sving her. Og det er som om, at det rødt hold, de er bare sådan lidt... De er bare pisselig glade og bare gør, hvad de... Seriøst, hvornår? Hvornår klarer jeg den her? Johnny til Jesus hammer ind i ham der. Overhaler. Blå bil ud i skoven. Johnny også ud i skoven. And it's GG. And it's GG. Og det er GG. Bliver nødt til lige at lave et eller andet. Bare lige for at få mine tanker væk fra det der horrible løb der. Så hvorfor ikke bare smække mig selv ind i en lækker Ford Mustang og ramme min speedtrap med 225 km i timen. Og så bare køre ud over klipperne og bare... Jeg håber på, at jeg rammer en lygtepæl eller et eller andet, fordi... Put me out of my misery.
Vi får et wheelspin også. Jeg har faktisk 4 wheelspins. Og jeg har også nogle super wheelspins faktisk. Det kan faktisk være, at vi skulle tage dem bare lige for at prøve at få mig i lidt bedre humør igen. Fordi det er rough out her. Vi kan prøve at tage et wheelspin her. Here we go. Lige før vi faktisk får en legendary der. Vi får en firebird. Hvad kan vi ellers få her? 250.000 faktisk ikke være dårligt. Vi får i stedet en bikerjakke, som jeg ikke kan bruge til det mindste i hele mit lorteliv. Får vi nogle bukser til bikerjakken. Ja. Sidste wheelspin her rammer til gengæld noget vanvittigt. Ikke rigtigt. Den har jeg allerede, den der er jeg ret sikker på. Okay, så har vi 4 super wheelspins, vi faktisk kan bruge også. Så det har jeg i gemmeren. Det tænker jeg, vi gør til allersidst. Når vi selvfølgelig har klaret den her challenge og fået den der lækre bil. Det var lidt tricky at få det der. Så for satan, så tager jeg da bare min pickup og klarer den her seasonal challenge, hvor man skal ramme den med 100, jeg tror det er 100, var det 120 eller sådan noget i snit, man skulle ramme den her zone med. Det burde være til at gøre. For jeg er bare en mester i de her pickup trucks. Jeg tror det er omkring 120, man skulle ramme den med i snit. Jeg har 120 nu. Der kommer modbydelig sving her. Det sidste, så skal den bare have gas. 120-ish, kan det ikke passe? Det rammer vi den fandme med godkendt, altså. Godkendt! Så er der endelig, så gennemfører vi noget. Endelig så gennemfører vi noget. Det er da altid noget. Am I right? Hvor er det vildt at tænke på, at alt det her, det var på grund af, i det sidste løb, i det sidste sving, der var der en, som smider det hele ved at køre ud over broen. Sidste løb, sidste sving, der falder han fra en, hvad, anden plads til en sidste plads. Eller hvis bare jeg havde fået de der 100 point i løb nummer 2, så havde vi også været over det. Det er bare sådan små ting. Hold kæft, den er svær. Okay, ingen jokes, ikke også? Jeg ved godt, at det siger take 37-38. Jeg tror, det her det er seriøst forsøg nummer 11-12 stykker. Og jeg kan ikke engang klage over mine holdkammerater, for jeg er ikke engang selv i nærheden af en top 3. Det er jeg ikke. Det er så svært. Computeren æder bare de her skarpe sving. Og hvis ikke man kører dem perfekt i her sving, så er det sådan nogle sving, der virkelig straffer en, fordi de ligger lige ud til klipper, hvor man bare flyver ud over. Og her skal vi vælge brems. Husk, jeg håber, mit hold ved det. Og det gør de. Lækkert. Vi har nogen her, som nok har prøvet banen før, hvor man går ud fra. Okay, men der kommer vi ikke in the safe endnu. Der er et sving mere, som er rigtig lumsk. Og det er det her, er det ikke det? Jo, det er. Og igen, der er det mig. Den her gang, der er det mig, der ikke fatter noget. Jeg ligger ikke sidst. Men jeg ligger og sutter. Jeg ligger bare let på taberpikken hernede, og det er nederen. Jeg kørte faktisk rigtig godt. Jeg var godt med deroppe. Og så dummer jeg mig lidt der. Den er rigtig. Og det er det, jeg siger. Jeg kan ikke engang klage over min teammate, fordi jeg er ikke selv bedre. Den er bare pisse svær, den her trial. Unbeatable. Det er en grund til, de hedder det, de her driver tasks. De er meget svære at slå. Men jeg er med, altså stadigvæk. Tager en 6. plads der. Jeg gør, hvad jeg kan. Prøver at skrabe nogle point sammen til mit hold. Ham der skal jeg ikke køre banen. Jeg troede, det var en rød spiller. Jeg hammer lige ind i ham der. Jeg kom bag ved ham for lige at give ham lidt plads. Men så var det sat med en blå spiller. Du skal passe på, at du ikke kommer ind foran mig der. Okay, det er kaos. De sving her, de er så lumske, mand. Jeg tror faktisk, det er det så fornuftigt. Ramte han checkpointet der, eller skal han rewind? Han ramte det. Godt. Vi kører 3 her, vi ender med at køre hinanden af banen. Også 3, der ligger her. Jeg kommer godt nok ikke skidt rundt om det sving her. Jeg bliver overhalet. Den der placering skal jeg have tilbage. Det gjorde faktisk, at stillingen den lige... de fører nu. Blandt andet, altså der sker selvfølgelig mange ting frem og tilbage, men den der... Stillingen var med til den 7. plads der var med til, at de vandt. Nu skal jeg nok fart på til at kunne hente ham. Jeg kan prøve. Det bliver faktisk rigtig tæt det her, gør det ikke det? Jeg skal rundt om og ikke op i ham. Nej! Jeg havde meget fart på, mand, men jeg kan fandme ikke nå ham. Og jeg tror ærligt talt, at vi taber med 50 point eller sådan noget. Den er virkelig svær, den her. Jeg håber, I synes, det er content. Altså, jeg vil bare gerne klare den her. Jeg er sådan en total OCD, når først jeg har sat mig for noget. Nej, hvor fedt. Og vi får faktisk nogle rigtig fine placeringer til sidst. Og vinder faktisk ret overbevisende. Det her, det er gangen. Der er faktisk masser af os, der kører i den der Hunigan Kossi den her gang, som er rewarden. Man må gå ud fra, at den er god til det løb her. Alright, løb nummer 2. Vi har 100 point. De har 23.50. Og løb nummer 2, det er hermed også tabt desværre. Så det skal ud i en tredje og afgørende løb 3. Det er det løb med broen. Alrighty. And here we are. Stedet, hvor vores skæbne skal besejles. Besejles. Forsejles. Jeg kan ikke grammatik. Jeg fatter ikke noget lige nu. Jeg er så presset. Jeg er en presset mand.
Jeg skal bare huske det. Visualisere banen, som jeg gjorde sidst. Det gik rigtig godt sidst. Der er rigtig meget lige udkørsel her. Rigtig meget topfart, hvilket er rigtig godt for os. Vi er kun 4 tilbage i resten af ragequittet. Hvis vi vinder det her løb, så er vi endelig færdige. Det går op rigtig meget lige ud. Jeg kan holde speederen i bund meget af vejen. Og så til sidst, så kommer der en 5-6 hårnålesving, som vi skal være opmærksom på. Og så er der selvfølgelig broen til aller sidst, som vi ikke skal blive helt bollet af. Hvis så går det galt. Okay, det går op. Altså, jeg sidder nærmest og ryster nu. Vi kører næsten 300 km i timen igennem sving. Og det er aldrig en sjov fornemmelse. Det er et forkert tryk på stikket, og så er jeg bare ud af løbet. Det går så hurtigt her. 300 km i timen. Det her sving, det kan jeg ikke huske. Kan jeg... Jeg bremser lige lidt. Ja, bare lige en lille... Jeg skal helst ikke miste for meget topfart her. Okay, en mate, der kører ind i mig der. Det er altid lidt pres, når det er en mate. Okay. Prøv at ramme det her sving så godt som muligt. Rammer det faktisk rigtig fornuftigt. Beholder en god fart. Kommer lidt skarpere sving her. Bremser lidt. Gør til den anden. Nej! Mister jeg checkpoint! Mister jeg checkpoint! Åh, okay, der var guderne altså... Guderne, de tilsmilede mig for sindssygt der. Det der checkpoint, det skulle jeg helt seriøst have misset. Jeg tror ikke på, at jeg ramte det. De er meget barmhjertige med de der checkpoints. Det der checkpoint, det tror jeg simpelthen ikke på, at jeg ramte. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvornår skal jeg bremse her? Hvornår kommer de skarpsving? Jeg tjekker minimap. Det her. Ja. Skal jeg ramme ham? Nej, det er for risky. Især fordi min holdkammerat, han nu kører galt. Min holdkammerat kører galt. Vi har en mand ude. Wow, vi har en mand, der simpelthen er ude nu. Han kørte galt. Jeg ved ikke, hvor langt ned i klassementet han kom. Vi står til at tabe det lige nu. Gør vi ikke det? Jo, vi står til at tabe det lige nu. Først og andenpladsen, de er bare langt væk. De er bare kørt fra os. Vi står til at tabe lige pt. Jeg bliver nødt til at gøre mine ting her. Prøv at se, om jeg kan presse lidt. Vi skal i hvert fald have den der tredjeplads der. Ellers har vi tabt. Jamen, vi har faktisk tabt. Vi har fandme tabt. Nej, hvor er det ærgerligt. Vi kan simpelthen ikke vinde. Nu kommer broen. Det skal vi også lige huske. Jeg bliver presset ud af min mate her. Altså, jeg bliver presset for sindssygt ud. Jeg kan ingenting gøre. Og så taber vi fandme også den her. Hvor er det sindssygt. Og min mate, han røg ud over broen. Klassiker. Det er det eneste, jeg kan trøste mig med. Det er det eneste, der holder mig kørende, det er, at jeg har de her wheelspins. Okay, 175. Det er jo ikke ligefrem det bedste wheelspin, men ej. Vi fik der nogle monies. 50.000, nogle jeans, 275, fair nok, lidt penge igen, godt nok med nogle credits, jeg skal have købt det der hus til 5 millioner, der giver mig gratis wheelspin, hvad får vi her, gode penge også, fint nok, og det er vores sidste wheelspin, vi rammer ikke nogen biler, ser det ud til, vi er lige ved, ej, der er to legendary biler, vi vil lige have et spin fra, selvfølgelig har vi et spin fra, nej, jeg ved ikke hvad det her er, men jeg har bare brug for noget andet. Jeg kan det ikke. Jeg har holdt ferie. Jeg har aldrig været så afslappet og afstresset hele mit liv. Men nu, der er det bare kommet direkte tilbage. Jeg skal samle 3 kister for at opgradere den her bil. Jeg ved ikke helt, hvad det går ud på. Men det her, det yder med et skarpt sving i hvert fald. Okay. Er der checkpoints, eller hvad? Jeg forstår ikke. Hvad skal jeg her? Der er golfbiler her i hvert fald. Som jeg kører igennem. Jeg skal samle 3 kister. Jeg går ud fra, at jeg bare skal følge vejen her. Så kommer vi ind på stadion. Ja. Og her kommer den. Wow, der er en figur. Ham kørte jeg over. Nå, okay. Wow. Oh my god. What the fuck? Hallo? Okay. Så jeg rammer... Fandt jeg alle kisterne? Det her kamera, det giver ingen mening. Hvorfor vender det på hovedet? Det her kamera, det giver no sense. Gennemførte jeg? Klarede jeg den? Jeg har ingen idé om, hvad det der gik ud på. Det var sådan en af de der community-baner, hvor man skal lave et eller andet fjollet, og så... jamen, jeg klarede den. Så jeg ramte altså de der kister, som åbenbart var figurer, jeg skulle køre over, og så skulle jeg flyve ind i den der bullseye. Apropos de der community-baner, jeg glæder mig virkelig så på den der Jurassic Park, der skulle være blevet lavet. Det ser helt bags ud. Jeg bliver simpelthen nødt til lige at prøve noget andet, bare lige for at take my mind off den der skrækkelige playlist, som... som jo er The Trial. 10 point. Aldrig har det nogensinde været sværere. Den hårdeste trial, jeg nogensinde har kørt. Umuligt. Der er simpelthen sket det, at jeg har hoppet i min Jaguar F-type nu. Og så har jeg givet op. Jeg har simpelthen givet op. Altså, de der unbeatable driver tasks, det viser sig at være unbeatable. Jeg har lige taget en 3-4 forsøg off-camera også. Eller jeg har optaget i... Altså, i håb om, at det gik godt. Det gjorde det ikke, så det er slet ikke noget, jeg gider at vise. Jeg tror, jeg er oppe på 20 forsøg nu. Jeg kan simpelthen ikke... Jeg var meget tæt på at klare den der til at starte med, så har jeg ikke rigtig været tæt på siden. Den her Jaguar her, den har ingen handling. Hvad fanden i helvede er det her? Wow.
Den her bil, den skider med lige pels ved, inden vi kører det næste løb. Hold nu kæft, mand, en bil. Nå. Det her, det er et løb, hvor man må bruge GT-cars op til 800-klassen. Og så skal man også bare slå the computer op, hvis man kan. Jeg kører 260 km i timen her, det går pænt stærkt. Det vil jeg skulle sige, det går pænt stærkt. Bare lige på overhalinger her. Kør på røven af ham der. Kør hen der. Ja, og så er det optræk. Massiv kø her. Jeg burde nok bare have taget svinget pænt og nydeligt, men I kender mig. Jeg vil hellere bare lave noget kaos og bare køre ind i ting. Det er sådan, jeg kører. I like it. Nå, men ja, de var åbenbart unbeatable, de der drivatars. De plejer nu nok være til at slå, men den her gang, der... Jeg ved ikke, om de har buffet dem lidt eller et eller andet. De var rent faktisk ikke til at slå den her gang. Eller vi var et sving fra at slå dem, men desværre... Okay, den er alligevel fart på den bil her. Uff, rigtig lækkert det der. Okay, jeg kommer til at hamre ind i den band her, tror jeg. Ej, det var faktisk et godt sving. Igen her. Jeg har rigtig meget fart på her. Nu kan jeg ikke holde den længere, men jeg æder med meget fart på. Åh, jeg laver en overhalning, selvom jeg rammer banderne. Hold op. Banderrelateret. Det var sindssygt, det der 68% done. Den har topfarten, fejler fandme ikke noget i den bil her, mand. Jeg har bare lyst til at prøve at se, om jeg kan drift ind i ham. Det kan jeg ikke. Det var æder med et sats, det der. Jeg prøvede at se, om jeg kunne bare tage bagenden på bilen. Altså skyde min bagende ud og så ramme hans. Jeg var desværre lidt for langt væk til at kunne gøre det. Det her, det bliver sketchy. Okay, kommer et seriøst sving her. Det skal vi nok lige passe lidt på. Så er det faktisk rigtig fint. Okay, jeg burde tjekke minimappet, men jeg har ikke rigtig overskud til det. Så i stedet så kører jeg bare ind i ham. Rammer banden. Han gør heldigvis også. Nej! Nej! Nej, nej, nej! Nej, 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 det var helt smadret det der. Jeg får kørt ham af banen, men han kommer til at sidde fast foran mig. Han kommer til at sidde fast foran mig, sådan han blokker mig. Nej, hvor sindssygt. Han blokker mig, så jeg ikke kan komme forbi. Nej, hvor er det sindssygt. Han blokerer simpelthen mig, så jeg ikke kan komme forbi. Kæft, det er uheldigt. Øv, bøv. Og der popper min viewscanner også lige op og siger, Johnny, du, der er simpelthen detected, at du er en noob til at spille Forza. Okay, helt sikkert. Jamen, I'll take it. Okay, det var lidt pres, det der. Et Venus, som vandt første løb. Der skal vi simpelthen lige sikre os, at han ikke får den første plads igen, for så taber vi sammenlagt det her championship. Åh, hvor føles det godt at spille noget, hvor man kan følge med. Kæft, det var jo godt nok svært, det der The Trial der. Det er jeg godt nok fortrudt massivt, jeg har brugt så lang tid på. Men jeg bliver bare så OCD, jeg er bare sådan lidt, jamen nu skal jeg slå det. Jeg kan godt slå det, jeg bliver ved, jeg skal gøre det. Det kunne jeg ikke. Eller det kan jeg godt, men det kommer til at tage lang tid. Jeg har bare været så tæt på så mange gange, og nu der er man bare så frustreret. Hvis man bliver ved med at køre det, så bliver det bare dårligere og dårligere, fordi man hurtigt giver op, og man bliver frustreret. Nu er det bare too late. En af de gode ting ved, at jeg har kørt så mange løb, jeg har tjent en masse penge, fået en masse levels, fået en masse credits, så jeg har råd til at købe det der hus nu, der giver et wheelspin hver dag. Det skal jeg have gjort i næste video, det er rigtig fedt. There we go. Så Edwina, eller hvad fanden han hed, han må ikke vinde den her, fordi så ender vi med at tabe samlet set. Lad os se. Den har ekstrem dårlig handling, den her Jaguar F-type, men dens topfart er... Kæft, lyden den er lækker. Dens topfart er simpelthen bare fantastisk. Jeg skubber simpelthen ham der fra en femteplads op til nærmest en fjerdeplads, vi har så meget fart på. Det her sving her, det bliver lidt sketchy, det er jeg godt klar over. Men, okay, det var faktisk et sindssygt sving, det der. Det kan godt være, jeg rammer banden, men det er lige før, det ender med at betale sig. Jeg spiller bare på topfarten her, for sindssygt, jeg giver den bare gas. Okay, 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 okay. Okay, zero rewinds, here we go. En fjerdedel færdig. Jeg er en presset mand her. Jeg gør, hvad jeg kan for at nå ham der, men han kører altså fejlfrit. Han kører altså fejlfrit. Okay, så spiller vi lidt på topfarten igen her. Så kan det være, vi henter ham lidt. Jeg kommer lidt slalom her, men det er meget svag sving. Det er ikke noget voldsomt. Jeg tror godt, jeg bare kan holde den inden. Det gør jeg også. Jeg tror desværre, jeg skal bremse ret hårdt hernede. Og det gør jeg også. Rigtig lækkert sving, faktisk. Jeg tror godt, jeg kan tage det her sving sådan nogenlunde uden at bremse for meget. Ja, det kan jeg sagtens. Jeg skulle faktisk slet ikke have bremset der. Okay. Vi ligger sådan meget altså op ad hinanden. Åh, den her bro kan jeg godt huske. Der skal jeg bremse en lille smule. Ja. Ej, jeg mister fuldstændig herdømme der. Den er bare lortehandling, den her F-type her. Kommer skarp sving hernede. Jeg er nok nødt til at tage det, fordi jeg kan ikke nå op og ramme ham, så jeg er nødt til at tage det ordentligt. Jeg bliver skubbet lidt der, hvilket gør, at jeg kommer helt skidt ud. Og desværre så er ham, der ligger nummer 1, det er lige præcis ham, der ikke må vinde igen. Så
så vi skal nå op til ham og straffe ham. Og det kan godt blive lidt problematisk i den bil her, vil jeg bare lige sige. 60% færdig. Der er så til at ske noget nu. Vi skal til at holde den speeder ind, hvis vi skal nå op til ham. Og der er træer her, mener jeg. Det er der nemlig. Der er nemlig både træer og bander og det ene og det andet. Men den kan simpelthen ikke få røven med rundt her. Spørgsmålet er, det er godt nok Zero Rewinds gameplay det her, men det er faktisk også det første rewind, vi bruger i dag. Det må også tilfælde andet. Oh, meget bedre, meget bedre. Sindssygt sving. Der, kæft, vi henter tid på ham her. Nu går jeg efter den. Nu går jeg 100% efter den. Ej, jeg får ikke rigtig ramt ham. Men jeg går efter den. Så har vi en førsteplads hver. Hvis jeg vinder den her, han får en anden plads. Så har vi en førsteplads og en anden plads hver. Og vi står fuldstændig lige. Og så er det det afgørende løb 3. Spændende sager. Ramser ned her. Oh, det gør nok et lortesving det her. Jeg har ham lige i røven, kan jeg høre. Jeg kan høre hans bil. Jeg kan simpelthen høre hans motor. Wow. 20% er løbet tilbage. Jeg var også for doven til at gå ind og tune den her bil. Jeg burde nok lige gå ind og pillede lidt ved den. Det gad jeg fandme ikke. Okay. Topfarten, der kommer han ikke til at hente mig. Ej, der er et skarpt sving mere heroppe. Der kan vi godt fejle. Og så kan han hente os. Lad os se, hvad gør vi her? Bro, jeg tror også, hvor jeg tager banden. Det ser ud til at være sådan en rimelig blødt sving. Okay, det var ikke... Okay, det var ikke en optimal plan, jeg lavede der. Det er jeg godt klar. Kender mig, jeg er nede med den bande der. Og han presser mig sygt. Og jeg prøvede bare at blokere ham med ghetto booty strategien, og det lykkes. Vi står fuldstændig lige nu. Sidste løb. Vi står fuldstændig lige. Sidste løb. Så er vi altså meget tæt på at få den der Gallardo Spider. Meget tæt på. Sidste løb. Igen, jeg gider ikke gå ind og tune bilen. Jeg tager den bare som den er. Den er sjov nok. Den har en sjov topfart. Desværre så er handlingen bare helt horribel. Og det andet løb, var det lige her? Kan det passe? Ja. Det var lige ved siden af. Got it. Så vi skal bare continue championship her. Kom så. Let's get it. Hallo? Hvor er det henne? Ja. Continue event. Ja, yeah. 777 bil. Det er fint nok. Max 800. Hvis jeg skulle have lavet den til en 800 bil, så skulle den bare have haft handling og optræk. Farten mangler sgu ikke noget. Men handling og optræk kunne den godt nok godt lige blive boostet lidt i. Okay. 5 point for at klare de her tre løb her. Det er fantastisk. Vi kunne bare have klaret 20 af de her løb, i stedet for at køre The Trial. Men jeg plejer godt at kunne tage den, men den er godt nok svær den her gang. Jeg glæder mig til at høre, at jeg har, om I også har problemer med den. Ja, yeah. Men igen, jeg var også uheldig, fordi der var jo ikke så mange løb inden, der kunne vi have taget den. Men så, ja. Men så gjorde vi lige nøjagtigt ikke, og så har det bare været dårlig karma lige sådan. Okay, Edwina må i hvert fald ikke vinde den her gang. Eller hvad fanden hernede? Ah, men det er jo lort, det der. Virkelig lort. Det her med topfarten, det er virkelig her, jeg skal tage nogle placeringer. Der skal ikke bare køre op i folk. Hold da kæft, det var aggressivt det der. Og han ligger selvfølgelig nummer 1 igen. Så kender vi ham. Så ham skal vi helt op og presse. Han ligger nummer 1. Ligger til at vinde hele championshipet nu. Flyt dig. Om jeg mener det. Flyt dig. Det er risky swing det der. Det er rigtig risky swing det der. Det går helt galt for mig. Vi er 20% done. Og jeg er fandme godt nok skræntende her. Det er noget rigtig lort det her. Jeg er ikke engang tæt på førstepladsen. Jeg har ikke engang en podieplacering. Jeg kan godt blive lidt pres det her. Wow, jeg er meget fart på her. Jeg skal have en inderside. Væk med dig, jeg skal ikke køre ind i dig. Okay, så kommer topfarten i spil igen nu. Det er her, vi virkelig kan noget med den her Jaguar. Og se topfarten. Her kan vi noget. Ej, der kommer et helvedes sving hernede. Og jeg burde måske bare kørt op i ham, og så tvinge ham til at tage et rigtig dårligt sving. Jeg tror, hans handling er meget bedre end min er. Ja, det var faktisk rigtig skidt det der. Vi kommer faktisk ud af svinget på en anden plads. Vi mister faktisk vores placering der. Det er rigtig skidt. Lad os prøve at se, om vi kan komme tilbage her. Igen topfarten. Der kan han simpelthen ikke gøre noget. Igen tager vi ham her på farten. Yes. Men der kommer et helvedes sving heroppe igen, kan jeg se. Altså, vi tager ham virkelig på farten. Men der kommer noget rigtig lort heroppe. Overvej bare hammer ind i det, fordi det er så skarpt, man ikke kan tage det godt alligevel. Ja, det var jeg ikke den... Nej, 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 nej! Jamen for helvede! Altså nogle gange! Jeg forstår ikke, jeg rammer det her sving sidelæns. Prøv at se her. Sidelæns.
Og så vælger bilen bare at rykke en kåre ind i vejen alligevel, så jeg sidder fast. Hvad fanden? Det er fint nok. Jeg ved godt, der sidder nogle tryhards ud og siger, det er aldrig hurtigt at tage banden, Johnny. Bare kan det svinge ordentligt. Ja, yeah! Men jeg er banderelateret. Lev med det. Der. Got him. Okay, der er kun en tredjedel af det her løb tilbage. Vi står altså til at vende i PT. Skarpsving. Okay. Okay, vi er faktisk rigtig lækkert foran her. En fjerdedel tilbage. Og en femtedel tilbage. Vi kører 250 km/t. 6. gear, Jaguar F-type. Og det ser så ud til, at vi kører den her hjem. Eller hvad? Der er et vaskægte træ der. Jeg kan godt lide at bruge, at der var en bande i stedet for dem. Der var simpelthen et træ. Hold da ferie, jeg har godt nok også meget fart på her. Hold da kæft. Jeg er stadigvæk sygt meget foran. Det er selvfølgelig også klart, når man bruger rewind, så snyder som sådan en lille dårlig taber, jeg er. Nice. 5 point. Og vi har næsten Gallardo Spideren nu. Næsten. Næsten. Det er så tæt på. Næsten. Alright. Let's go. Let's go. Let's keep it moving, boys. Let's keep it moving. Og vi får en Ferrari. 2-2. Ganske fint. Den har jeg vist ikke. Jeg tror, vi er sådan 3 point fra nu, eller sådan noget. Fra Gallardoen. Det er sådan noget i den stil. Eller 22 point. Vi skal bruge 25 point. Vi har fået Series 1 rewarden Gingerbread Man. Okay, lige meget. Vi er 3 point fra Gallardoen. Hvad er det af småting, vi mangler, som jeg gider at tage? Vi tager et billede af den her. At Tio Hiwawa kan. Hvad var det? 69 Peel. Hvad fanden hed den? Hvad er en Peel? Er det under P eller hvad? Er det mærket Peel? Har vi den? Jeg tror faktisk 62 Peel. Kan det passe til den? Eller var det 69 Peel? Er der flere forskellige af dem? Er det overhovedet en Peel Trident? Lige sig det, den er. Lige sig det, den er. Peel P50. Hvad siger festivalen? Det var. Den 65 Peel Trident. Den har vi ikke. Så det kan vi ikke. Det er fandme nederen. Så vi kan faktisk ikke klare den der. Så skulle vi få 3 point ved at køre playground, eller vi skulle få 2 point ved at køre et eller andet. Vi kan også få 2 point ved at tage en, der er en trailblazer, det giver 1 point. Og så kunne man få 2 point ved at køre top 30 i Battle Royale måske. Det kunne vi gøre. Åh gud, få mig ud af den her bil. Få mig ud af den her bil. En top 30 i Battle Royale, så har vi den. Men det kræver, at vi lige får, nej, ikke den. At vi lige får et 60-stjernet i Trailblazer. Den er syv, den der. Den har jeg ikke set. Vi lige have. Har vi en sindssyg bil? Ja, den er syg nok, den der. Vi skal lige have 3 stjerner i en Trailblazer. Så får vi 1 point, og så får vi de sidste 2 point ved at finish top 30 i en Battle Royale. Og så er vi der. Ja. Var vi joinet en, eller hvad? Jeg synes ikke rigtigt, at den står og tæller. Ja. Okay. Godt. Så vi skulle gerne være joinet ind. Hvad er den tætteste trailblazer der på? Der er i hvert fald en lige her. Jeg ved ikke om det er den der er tættest på, men der er en lige her. Jamen vi kan nå at køre ned og tage den inden Battle Royale begynder. Og så er vi done, og så får vi Gallardo Spideren. Den er sindssygt den bil her. Føles godt at være en superbil igen. Hyperbil. Okay. Spændende at se om det er bare sådan en total offroad trailblazer. Det er det jo oftest. Okay, vi når faktisk ikke engang derhen, fordi vi får en Eliminator. Very nice. Det kan vi jo ikke klage over. Okay. Vi tager højre her. Lige her faktisk. Wow.
Okay, vi er der om 1,5 kilometer. Vi kommer blæsende derhen med 300 km/t, gør der på. Okay. Lad os se her. Hvor er det, vi skal ramme den fra? Det var fedt, hvis vi skulle ramme den herfra, så tager vi den. Jamen, det skal vi ikke. Vi skal forbi, faktisk. Vi skal ramme den fra den anden side. Vi skal ramme den herfra. Heroverfra. Den er lige der. Okay. Men jeg tror ikke, vi når den alligevel, fordi at Battle Royale starter nu. Men lad os bare prøve at se, om vi kan lave noget work. Få et eller andet til at ske her. God fart i hvert fald her. Vi kommer op på næsten 300, tror jeg. Ej, vi kommer så offroad nu. Nå, det er så fordi Eliminator, den er ved at starte, så kan jeg ikke tage den. Ah, så er jeg faset ud. Øv. Jeg kommer ellers flyvende med 300 i timen. Det var helt fantastisk. Men I kan se, alt på kortet er faset ud nu. Jeg kan ikke tage noget som helst. Det er faset ud, når man er ved at join. Desværre. Ej, jeg var ellers helt excited. Kommer jo lige flyvende med 300 km i timen. Damn. Nå, I kender mig. Vi skal ind på stadion. Nej, så lige ved stadion. Der er is på lige nu. Det er virkelig et lortet sted, faktisk. Og vi starter sådan helt afsides. For at være sikker på en top 30. Det er altså en god strategi. Start helt afsides. Fordi så inden, altså man nærmest kommer ind til de andre biler, jamen så er man allerede i top 30, og vi skal bare have en top 30. Let's go! Let's go, let's go, let's go! Kom så. Easy top 30. Vi holder simpelthen på en parkeringsplads, eller hvad skal der her? Jamen det fede det er, at man kan køre ind mod centrum af kortet, og så kan man bare tage alle de der skyer, der ligger på vej derind, fordi der er ikke ret mange, der starter herude. Lad os bare lige starte med at orientere os. Hvor ligger vi henne? Vi skal bagud. Jeg har faktisk også prøvet at tabe til cirklen ved at gøre det her, så det er også lidt skidt. Men vi gør sådan her, så kører vi selvfølgelig ind mod cirklen. Stille og roligt, vi har ikke travlt. Og så spotter vi bare alle lille. Nu har vi godt nok ingen vision her. Vi har intet overblik. Vi kan ikke se noget som helst. Og cirklen den kommer så allerede nu. Men vi kan se allerede nu, der foran os, der er en lille sky. Og der er tre lille skyer, det er det jeg mener. Herude i udkanten, det kan altså noget. Ja, vi skal lige passe på, at vi rent faktisk ikke bliver taget af cirklen her. Det kan godt gå galt. Man skal ikke undervurdere, når man starter så langt ud, at cirklen den kan godt bolle ind. Jeg tænker, vi tager den her uanset. Vi kan lige så godt lige få opgraderet. Ja, det er en toer. Og så kan man sige, at det ikke næsten spilder tid? Jo, men vi tager den. Vi tager den under alle omstændigheder. Wow, nu skal jeg faktisk til at passe på cirklen, fordi vi er næsten ude ved cirklen. Og jeg bruger lang tid på det her. What? What? Jeg blev taget med bukserne ned om anklerne der. Hvor kom han fra? Jeg havde ikke i min vildeste fantasi. Okay. Han udfordrer mig simpelthen ikke. Sindssygt. Vi kører så hen og tager en anden toer her. Fint nok. Fint nok, fint nok. Så tager den. Claim, claim, claim. Wow. Okay, det havde jeg slet. Jeg har slet ikke set ham. Men det kan da godt være, at jeg kunne se ham på minimappet. Jeg har slet ikke lige tjekket. Wow. Hvor sindssygt. Det er en level 1'er, der kommer der. Ja, det var en anden level 1'er, tror jeg. Okay. 38 driver tilbage. Hvad gør vi her? Skal vi følge vejnetværket, eller hvad fanden gør vi her? Ah, vi skal faktisk til at rykke. Vi skal faktisk til at rykke, kan jeg se. Og det er lidt nederen, det der. Vi skal faktisk til at rykke, fordi at, ellers så taber vi fandme til cirklen. Har vi en, der gerne vil udfordre der? Nej, han tager vejen. Okay, vi kører så fuld flugt ind her, fordi vi kan faktisk godt ind med at tabe til cirklen her. Der skal faktisk lidt fart på. Vi kan også se cirklen derude. Den er ikke langt fra os, og vi har lang vej ind. 37 kører tilbage. Vi er bare interesseret i for vores 2 point. Vi vil selvfølgelig gerne vinde, hvis det er muligt, men kæft, jeg blev forskrækket over ham, der bare lige pludselig holdt foran vores bil der. Scary times. Alright. 36 kører tilbage. Det kan godt ende med at blive noget stille og roligt, det her. Det vil være lækkert. Jeg kan ikke magt mentalt at blive nummer 31 i hvert fald. Så det er 35 biler tilbage. Jeg vil sige, allerede nu, der er det sådan lige før, selvom vi bliver udfordret, jamen så når der at ryge nogen ud, inden vi når at køre den udfordring færdig, og så har vi allerede en top 30. Det siger jeg i hvert fald. Famous last words. Kæft, vi har fart på her. 224 i den her bil. Helt sikkert. Men prøv lige at se, hvor langt vi har derind. Vi er virkelig startet i udkanten. Men jeg kan godt lide den strategi. Man plejer bare at have lidt bedre tid til at køre ind, men nu er cirklen så også bare modsat os. Det er lidt uheldigt. Hvad fanden er det der? Cirklen den var så også modsat os, hvilket er lidt uheldigt. Jeg kan ikke rigtig se noget. Jeg kan ikke se nogen. Så er vi inde i cirklen. Okay.
Der er 33 tilbage. Der er spottet en herover. Han kommer faktisk bag ved os her. Jeg tror, vi får en udfordring her. Han har simpelthen... Han har en femmer. Ja, det, der er 33. Wow. Der er 3 km derhen. Han har en level 5 bil. Han har en level 5 bil, boys. Det her, det kan jeg ikke se, hvordan det skal lykkes. Han har en level 5 bil. Der er 33 kører tilbage. Taber vi den her, så er vi ud. Ja, han har en level 5 bil. Taber vi den, så er vi ud. Der er stadigvæk 33 tilbage i spillet. Det vil sige, at vi bliver nummer 33-32, hvis vi taber. Og så er vi ud, og så gennemfører vi ikke. Og så er vi begyndt forfra. Han har en level 5'er. Hvad fanden skal jeg gøre? Det rammer 3 her, GG. Det er fart på her. Men han kommer blæsende bagved nu. Han har en hurtigere bil. Han kommer blæsende bagved her. Jeg kan ikke se en skid. Jeg ved ikke, om der er 3 her. Jeg kan ikke se en skid. Nej! Nej! 32 kører tilbage! Så rammer vi den der til allersidst. No! 31 kører tilbage. Bliver jeg helt seriøst nummer 31? Bliver jeg helt seriøst nummer 31? Please ramme 3. Bare et eller andet. Det er lidt forsinket. 30! 30 kører tilbage! 29! Ej, han kører galt! Han kører galt! Han har ramt 3! Oh! Det var det mest epic shit. Oh my god. Og så kan vi tage hans level 5'er. What? Det var sindssygt, det der. Ja, tak. Han ramte 3 til allersidst. Never give up, boys. Never give up. Han ramte 3 til allersidst. Den her bil her, altså det er lige før, jeg har lyst til at tage den der level 4 Subaru, fordi den er sådan lidt sløj i det, den her. Det var sygt, det der. Altså havde vi tabt den, så havde vi faktisk stadigvæk klaret den, fordi der var 29 biler tilbage, dengang vi nåede derinde. Men sindssygt, at han taber. Han ramte simpelthen det 3 til allersidst. Det var sindssygt uheldigt der. Åh, hvor er det træls for ham. Lad os lige se, om det her er noget, vi kan bruge. Er det ikke? Så kører vi lige hen og ser, hvad den anden er. Der er en masse her. Moi. 24 tilbage. Ja. Kæft, det var en epic kamp, den der, mand. Sindssygt, mand. Altså, jeg overvejer, at jeg synes, at tage den her. Jeg kan ikke lide den bil her. Er det et dårligt kald, det her? Jeg hader den bil der. Jeg synes ikke, den er hurtig. Og det var ikke engang, fordi han hentede mig, altså sådan særlig hurtigt i den. Det var lige før, jeg kørte fra ham i den. Jeg synes, den er lort. Jeg tager den her. Den kan bedre lige. Lad os se her. Der er endnu en her. Endnu et drop. 22 drivers tilbage. Vi kører bare lidt efter, bare lidt scouter lidt drops. Det kan jo være, at vi er heldige at finde et eller andet godt. Der er nogle køer heroppe i bjergene også, kan jeg se. Det kan være, vi skal udfordre dem. Træer. Jeg kan se, der er nogen heroppe. Der er sgu også en bagved os. Kommer en lige her. Hvorfor ikke? Bare lige have øje på ham. Hvor skal vi hen af? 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 Der. Ja. Got it. Go. Udfordring. Altså, jeg er iskold nu. Nu skal jeg bare fight folk. Nu håber jeg bare ikke, at jeg opgraderer direkte ind i den bil, vi lige har haft. Det vil være forfærdeligt. Vi kører... Hold da op et hop. Det er risky. Men jeg kan vist heller ikke undgå at få et hop her. Lad os håbe, der ikke er noget på den anden side her, jeg kan ramme. Okay, der er 3 bildrops her. Det er vi selvfølgelig ikke tid til nogen af os, men der er 3 drops her. Man kan vælge at tage asfalten. Jeg tager altså fugleflugten. Det gør han også. Okay, vi edger den en lille smule. Ej, vi er faktisk en del foran ham, vil jeg sige. Vi er en del foran ham. Kan vide, hvad fanden der lige skete der? Vi var tæt til at starte med, synes jeg. Nu har vi godt nok kørt noget foran ham. Og det ser ikke ud, som om der er en eneste obstacle foran os her, så vi kører altså bare direkte ind til en elimination. Der er ikke noget skur eller noget som helst, vi kan ramme her. Det er bare lige ud af landevejen. Ganske nemt løb. Og GG. Thank you. Lad os lige se, hvad hedder den, vi kan opgøre den til. Jeg magter simpelthen ikke den der level 5 igen. Hvad hedder den? Ford Performance Bronco. Det var ikke en Bronco, var det det?
Jeg er simpelthen... jeg er bare sådan en kejl. Altså, man fatter ikke, hvor dum jeg er nogle gange. Der er to boys her. Jeg kører aggressivt. Jeg kører virkelig aggressivt. Og han lige taget drop her. Jeg synes, at lige han fasede ud. Hvor er du henne? Ej, hvad fanden? Kører han ud af cirklen? Hvad sker der? Okay, det havde jeg ikke lige set. Han er sådan en level 8 bil. Det havde jeg ikke set. Det havde jeg ikke lige set, okay? Og han er på asfalten i den rigtige retning. Okay, GG. Han er på asfalten i den rigtige retning i en level 8 bil. GG. Okay, jeg tænkte bare lige, hvad laver han herude i yderkanten? Prøver han at gemme sig, fordi han ikke vil eliminates? Og så har han en level 8. Han er sikkert sådan en tryhard, der faktisk bare gemmer sig ind til, at finalen den skulle være, fordi han allerede havde en god bil. Alright, men vi bliver i hvert fald lige bollet af ham der. Fair nok. Quit. Vi får vores 2 point. Så skal vi bare lige have taget en trailblazer. Vi skal have 3 stjerner i en trailblazer, og så har vi vores nye Gallardo Spider. Vi finder bare et eller andet trailblazer. Tænker jeg bare, vi tager et eller andet i nærheden. Nu er vi så et andet sted. Der er en trailblazer lige her. Det er ikke den samme, er det det? Vi er et andet sted nu, ikke? Jo. Vi er der, hvor vi sluttede i Royalen, ikke? Nå. Jeg skal lige have overblik over, hvordan rammer jeg den her. Jeg tror ikke, den her Ferrari er særlig god til offroad egentlig, men nu prøver vi. Hvordan skal jeg ramme den? Jeg kører igennem her, ikke også? Jo, og så skal jeg 2,4 km den der vej. Okay. Men det prøver vi. Det prøver vi. Jeg skal have 3 stjerner i den. Jeg tror ikke, det her det er den rigtige bil at bruge, faktisk. Men jeg har lidt svært ved at se, hvad jeg ellers sådan lige... Så skal jeg tage en offroad-bil, men jeg ved det ikke, om det er en god idé. Lad os prøve i den her. Altså, den kan køre hurtigt. Jeg ved bare ikke lige, hvor hurtigt den kan køre offroad. Nu rammer vi med 250-60-70 km. Det er alligevel også en chat. Hold kæft, den kører faktisk hurtigt på offroad her. 250 km. Hold da kæft, den kan sgu da godt. Vi har virkelig meget fart på... Nej. Ja, det er så virkelig nederen, når det der sker. Og jeg må ikke rewind, eller hvad? Nej, det må jeg ikke. Det var ellers sindssygt, det der. Kæft, vi havde fart på. Så står der sådan et ensomt træ, og det kører vi selvfølgelig ind i. Kæft, vi havde fart på ellers. Jeg tror virkelig, vi havde 60 stjerner, den der. Kæft, vi havde fart på. Det er virkelig fart på. Lad os prøve igen. Jeg tror ikke, den er... Eller jeg ved ikke, om den er svær. Altså, nu kender vi jo ikke lige slutningen på den der Trailblazer-bane der, men indtil videre, så gik det da bare meget lige ud. Lad os prøve igen her. Den er for rej, hvis jeg kan få rykket den rundt. Nu ved jeg ikke engang, hvad 3 stjerner er. Altså, sådan tidsmæssigt, men det kan vi selvfølgelig bare lige se. Hvad er 3 stjerner? 5 sekunder tilbage... 25 sekunder tilbage for 60 stjerner. Det kan godt være, at det ender med, at vi skal tage en anden bil, der er for svær. Men lad os nu prøve. Lad os prøve at se. 25 sekunder tilbage, det vil sige, at vi skal kun bruge sådan en halvdelen af tiden eller sådan noget for 60 stjerner. Men jeg kan ikke... Ja, nu kan jeg selvfølgelig ikke se, hvor den kører hen af. Altså, det er herhenne et sted, men jeg skal over asfalten. Det garanterer herhenne et sted, at man skal. Det kan ikke betale sig at køre på asfalten. Den vil jo også have en ud i offroaden, fordi den starter jo med at køre direkte ud i offroad. Og lad os prøve igen. Den kører fandme hurtigt offroad, den her Ferrari. Det må man give den. Okay, der. Altså, vi har lige nøjagtig retningen her. Men så er der det der lortetræ. Jeg kan ikke engang huske, hvor det sådan cirka står henne. Wow, men jeg er i hvert fald ved at miste fuldstændig her, du er med her. Ej, ja, det gør jeg. Jamen, så nederen. Wow. Kan jeg egentlig ikke bare... Nu har jeg jo det der... ja, lige præcis. Nu har jeg jo alle fast travel bots. Så jeg kan bare hoppe tilbage. Bare starte forfra. Men den skøjter godt nok noget rundt, den her Ferrari. Det vil jeg give den. Den kan køre hurtigt offroad, men det mindste sådan fejlsving-manøvring, altså sådan bare all over the place. Jeg rammer igen med 280 km i timen. Den er fandme hurtigt offroad, det vil jeg give den. Hvad er det, der sker her? Nu må jeg godt rewind, eller? Jeg var tæt på at ramme det træ der. Okay, lidt asfalt her, det kan jeg godt lide. Vi kan faktisk måske... Kan vi køre lidt på asfalt her? Det kan vi. Ej, nu er der træer. Jeg kan ikke gøre noget her. Jeg kan ikke gøre noget. Ja, det er det, jeg mener. Hvis der er træer, jeg kan ikke gøre noget. Nu må jeg godt rewind. Det synes jeg er lidt weird. Det måtte jeg ikke føre.
Jamen, jeg kan jo ikke gøre noget her. Prøv lige at overveje. Jeg kan ingenting stille op her. Hvis der er et træ, så rammer jeg det. Jeg kan ingenting gøre. Det er simpelthen bare så tæt beplantet her. Hvis der er et træ, så rammer jeg det. Jeg kan jo ikke gøre fra dig til. Det er virkelig cheat, at man må rewind, synes jeg faktisk. Fordi så gør det, gør det bare meget, meget nemmere, at man må det. Hvad fanden er det, jeg rammer der? Når der er en kant der, sådan en grøft eller et eller andet. Ja, okay, det skal jeg lov for der. 25 sekunder tilbage, okay. 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26. Uh, bedste hjerner. And there we are, boys and girls. Got it! Kæft, det var fedt det der, man. Galado Spider. Ja tak, man. Ja tak. Endelig. Hvad er det? Det er en Ferrari, ikke? Det er en Ferrari, det er jeg sikker på. Er det ikke det? Nej. Galado Spider, er det ikke en Ferrari? Er det en Porsche? Porsche? Eller, jeg ved ikke, så skid om biler. OP. Porsche. Hello? Det er en Porsche. Det er ikke en Porsche. Der er en Porsche, men det er ikke den. Hvorfor er jeg så fatsvag? Jeg har da lige claimet den, ikke også? Det er ikke den. Okay. Lad os lige se her. Hvorfor er jeg så fatsvag? Jeg har da claimet den, ikke? Porsche Gallardo Spider, ikke? Hvid. Hvid, mega fed bil. Hvorfor er... Der. Er det den der? Hey. Hvorfor en af dem er det? Det kan jeg slet ikke lige finde ud af her. Hvad er det, man får? En Gallardo Spider. Hvorfor kan jeg ikke finde den? Den har jeg fået. Den kan jeg simpelthen ikke lige... Er det en af de der Porsche, jeg var på? Det er det da ikke. Det er ikke en af dem der. Det er det ikke. Ligger den så under G for Gallardo? Har de også et spidermærke? Jeg tror, det var Porsche, der lavede spider. Ja. Det er en Lamborghini spider, ikke en Porsche spider. Jeg er åbenbart helt... Ja. Det er jo heller ikke nemt at finde rundt i, når de alle sammen har spider. Ja, prøv at se den. Kan den noget? Den er fed. I mean, they can't really see you at the start and at the end. Wow. They don't seem to mind. Den er cool, mand. Shit, den er fed, mand. Hvad kan den blive så? Det kan blive en sweet 900 bil, tror jeg. Ja. Man kan også smide den helt op. Jeg tror, det er en vild 900 klasse bil, hvis jeg skal være ærlig. 10 acceleration, 10 launch, 7 handling. Den ser altså rigtig ond ud, den her. Som en 900 klasse bil. Det vil jeg faktisk sige. Den ser ond ud som en 900 klasse bil, den her bil. Rigtig ond da. Lad os lige prøve at fyre den på banen og se optrækket i den. Jeg tror godt, det kunne være en rigtig ond 900 klasse bil, det her. Kan man egentlig bruge den i det der GT-løb med 900 biler? Fuck, den ser ond ud, mand. Den er ond, mand. 200 km/t. 250 km/t. Det er jo ikke en 999 eller en 998 bil. Men det her, det er en 900 klasse bil, og den kan altså godt gøre 300 km/t. Den har okay handling. Den har vanvittig optræk. Den er fed. Jeg kan godt lide den. Jamen altså, udseendet, det gør jo det meget af det. Altså, den er bare latterlig fed i udseendet. Men nu kan jeg blive sådan helt... Må jeg bruge den inde i... Altså her er en toggle car restrictions, view eligible cars. Er Gallardoen her en? Nej, det er den ikke. Det er kun Hoonigans. Jeg var bare lige sådan lidt GT-biler. Nå, anyways. Tusind tak for at se den her video, boys and girls. Det har været et struggle. Men nu fik vi endelig Gallardoen. Jeg vil lige prøve at lege lidt rundt i den. Se hvad den kan. Den har et fedt optræk. Udmærket topfart. Rigtig god braking. Kunne godt være... Nu se om det kan være en competitive beat. Tusind tak for at se videoen, alle sammen.